Endnu en søndag og endnu en gang lækker madlavning. Den her gang stod den altså på fried chicken i form af fried chicken wings. Og til sidst skulle vi selvfølgelig også lave en fried chicken burger. Jeg startede lige med at fordele mine vinger op her i over- og undervinger, så det er lidt nemmere at håndtere lidt. Inden det hele blev skåret ud her og røg op i 2 skåle, hvor det blev overhældt med kefir. Og det er simpelthen for at gå ind og marinere kødet lidt ekstra. Gør det lidt ekstra mørt, saftigt og lækkert. Det fik også lidt krydderiblanding ovenpå, til at give lidt ekstra smag. Normalt ville jeg gerne have endnu mere smag i det, men da børnene også kunne spise det, fik det ikke så super meget. Det her røg jeg så bare på køl i 4 timer, mens jeg i mellemtiden fik lavet min melblanding, bestående af hvedemel, majsstivelse, bagepulver og en lille smule krydderimix. Så skulle kyllingen altså bare op og vendes i, efter det har stået i køleskabet. Her er det vigtigt, at man får klemt godt sammen omkring kyllingen med melet, for det kommer ind i alle sprækker osv. og laver en hel coating omkring det. Så var der så bare ude i ønskebrønden med det, 175 grader i 8 minutter, så fik vi altså bare noget super lækkert, crispy sprødt kylling, der stadig var dejligt saftigt indvendigt. Det er altså bare lækkert for sådan en fried chicken, det er lige mig. Vi lavede en ordentlig portion, så vi havde til fryseren de næste par gange, vi lige skulle have en hurtig hot wings til aftensmad. Og til slut fik jeg også lavet en super lækker fried chicken burger. Rigtig god dag til jer alle sammen. Hej!